Good morgen fra dag 77, 78. Jeg skriver det. Ja, det har været mega koldt i nat. Og ja, jeg har sådan set brugt alt det, som jeg forestillede mig, jeg først skulle bruge, når det blev rigtig koldt. Så måske skal jeg have fat i en fleecetrøje eller et eller andet, når jeg når op mere nordpå i Washington. Det må jeg finde ud af og teste af. Planen i dag er cirka 12 eller 14 miles. Enten til Masama Village og overnat der. Eller lige før, hvor PCT møder den alternative rute. Det er Crater Lake Rim Trail. Måske vi prøver at finde et sted der og slå telt op. Men det vil tiden vise. Vi har ikke rigtig noget vand, fordi at jo Sailor han gav alt sit vand væk i går, og vi kunne ikke finde noget vand, så ja, vi har lidt en tør dag i dag. Men vi håber, at det går. Vi har endelig fundet vand ved en lille sø. Det var sådan noget buswag. 3 minutter til højre, og så er der en lille sø. Og den var der, og den er pænt sød. Vandet er en lille smule brunt, gult, men når man filtrerer det, så er det faktisk rigtig godt. Og det føles rigtig godt at få noget at drikke nu. Jeg er cirka 2 miles fra Highway 62, som er vejen ind til Masama Village. Der skal jeg mødes med Sailor, og så ser vi, om vi kan få et lift af nogen ind til restauranten, og så vil vi spise aftensmad der. Og hvis der er rigtig fedt på campingpladsen, så bliver vi der nok i nat. Og hvis der er, fordi det er lørdag, og det er et ret populært område, hele det her Crater Lake National Park. Og hvis der er rigtig crowded og rigtig meget party, så går vi videre op til lige før, hvor PCT deler sig med den alternative rute, der går rundt om Crater Lake. Og så prøver vi at se, om vi kan slå teltet op der. Der er ikke rigtig nogen teltpladser, man kan se på kortet. Men som regel er det ikke så svært at finde. Så det er planen lige nu, og jeg ved ikke rigtigt, hvad vi gør. Det kommer an på, hvordan det ser ud det hele. Jeg sidder på parkeringspladsen ved Highway 62 og venter på Sailor. Og der er lige kommet en mand hen til mig og spurgt, om jeg vil have en cola. Ja, tak. Mange tak. Så er vi landet i Masama Village, og vi er i Annie's Restaurant og Gift Shop, og vi har købt vin i små bitte dåser, bare for at fejre, at vi er ved Crater Lake, og nu skal vi spise, og det bliver super godt. Så er jeg på campingpladsen i Masama Village. Det er okay det hele. Alle hikere, de skal ligge på den samme plads. Det er også okay. Der er et par stykker her. Men der er mega langt op til butikken. Altså, virkelig langt. Og der er ikke noget internet. Der er noget wifi her, men det virker bare slet ikke. Så jeg kan ikke rigtig load PCTA's side med
brandlukningerne. Så ja, nu må vi lige se i morgen tidlig. De siger, at internet er bedre om morgenen. Så det satte jeg på at række. Godmorgen til dag 79. Jeg er på pladsen med samme vilt, og jeg har lige været der. Jeg står og træder på det i en plastikpose. Nu er jeg på vej op til butikken for at få en kop kaffe og for at lave min powerbank. Og det er jo som sagt en halv dagsvandring at komme derop. Så selvom vi holder fri dag, mig og Sæler, vi holder en helt fri dag her på campingpladsen. Bare fordi... Ej, en af grundene er faktisk, at det er søndag i dag, og vi gider ikke at rende rundt sammen med, rende rundt med så mange mennesker rundt om Crater Lake på en søndag. Vi håber, at det er lidt bedre i morgen på en mandag. Den anden grund er, at Sæler har helt vildt ondt i sin fod. Ja, den tredje grund er, at jeg skal have lavet min powerbank. Stadigvæk på campingpladsen i Masame Village, og senere i dag, der tager jeg en turistbus rundt om Crater Lake. Ja, og i morgen, der går jeg på stien langs Crater Lake. Så det bliver hyggeligt senere i dag. Det blev ikke til nogen turisttur alligevel i dag, fordi at bussen den kørte slet ikke. De der to tosser derovre, de sidder og snakker politik, og jeg skrider, fordi jeg gider ikke at høre på det overhovedet. Ja, fordi at den der turistbustur, den gik i vasken, så har jeg fundet en lille trail. Her, den skulle gå ned til en flod, og den hedder Annie Creek Trail. Den er ikke ret lang. 3 miles eller sådan noget. Så ja, den er jeg gået i gang med, så må vi se, om jeg nu hele vejen rundt, eller om jeg vender op på halvvejen. Det er tid til, at vi skal springe over igen. Der er noget lukket rute på grund af brand. Så ja, nu må vi se, hvor vi ender i aften. Måske fortsætter vi, fordi der er noget sti, vi kan gå af. 10 miles eller sådan noget yderligere. Men vi skal finde ud af, hvor det nemmeste sted at tomle den fra er. Så ja, der er mange åbne spørgsmål lige nu, men det er jeg faktisk ved at være rimelig meget vant til. Okay, smile. Come on, smile. Well, come on. You're on video. Så er vi nået til Crater Lake, og vi fik et lift af en fyr, der hed et eller andet med Jay, og han gav os sit telefonnummer. Så hvis vi havde brug for noget senere hen på turen, så kunne vi bare ringe. Og han ville muligvis køre mig tilbage til Sacramento, når jeg nåede til Washington. Så det var faktisk noget vildt. Så her er
så. Flot. Det er ærligt talt ikke helt til at forstå det her. Det er så blot, at det ligner et filter. Det er så, så, så blot. Ikke engang så ille gider at vente på mig nu, fordi jeg bare bliver ved. I'm filming you. Jeg har efterladt sæler under et træ, og der mødte vi også et par. Den ene mand, han var fra Italien, og pigen, hun var fra Canada. Og nu holder de en lille pause der. Og jeg er på vej op til den første lukning her, brandlukning her i Oregon, og det er der, hvor PCT møder hovedvej 138. Derfra vil vi forsøge at få et lift ind til Chemult. Ja. Og måske sove der i nat, eller måske prøve at få et lift videre op til Ben. Men først og fremmest så skal jeg lige gå en 8 miles eller noget op til vejkrydset, eller der hvor stien krydser vejen, og så skal jeg vente på sæler der. Vi har lige fået et lift af Jeff her, og så midt på vejen så mødte vi de her to, og Rapunzel, hun er faktisk dansker, og gutten der i den gule trøje, han er tysker. Og så spurgte chaufføren, skal jeg stoppe for dem? Og vi var bare sådan, ja, vi kender dem. Så de har siddet op bag i her. Og vi sad inde i førerhuset. Det var ret nice. Og nu er vi blevet sat af her. Det er ude i midten af ingenting.